Der er aspartam i Miracle Whip. Der står aspartam som indhold. Du kan se det lige her. Sådan har det været i mange år. Så du bør altså altid læse din varedeklaration for at se, om der er aspartam i. Og så undgå det produkt, hvis det er det, er i.